Stort tillykke til alle. Vi går direkte over til årets mandlige hovedrolle i en tv-serie, selvom jeg faktisk ikke troede, at man måtte antage folks køn længere. Men det er altså, skal du være med det. Men det er nogle fede skuespillere. Hold kæft, et felt, der er i denne her kategori. Og med et bagkatalog, der bare siger spar 2. Lars Mikkelsen fra House of Cards. Dar Salim fra Game of Thrones. Lars Rante fra... Var det ikke dig, der var den tykke dreng i Crash? Eller hvad fanden var det? Nej, det var en anden en. Og det er et seriøst fedt felt. Og Thure Lindhardt fra Engle og Dæmoner. Og Carsten Bjørnlund fra... Er du ikke fra Helsingør egentlig? Det er sgu lidt tvivl om det. Men de nominerede til årets mandlige hovedrolle i en tv-serie kommer her. Carsten Bjørnlund, Liberty. Dar Salim, Kriger. Lars Mikkelsen, Herrens Veje 2. Lars Rante, Friheden. Thure Lindhardt, Broen 4. Amen for fanden. Der tog jeg det fra de nye skuespillere fra Statens Danmarks Scenekunst. Vi laver det lige igen. Vi gør det igen. Vi leger. Kan vi køre den film en gang til? Kan vi gøre det? Kan vi lige gå tilbage, så jeg ikke tager shine fra de nye unge skuespillere? Jeg er en kæmpe idiot. En kæmpe idiot for helvede også. Til at uddele årets robot for mandlige hovedrolle i en tv-serie kommer her Sarah Fanta Traoré og Thomas Diepefeen. Giv dem en stor hånd, mine damer og herrer. Giv dem en stor hånd. Virkelig beklager. Jeg regner med, at vi kan køre filmen igen. Nu er teknikken på overarbejde her. God aften. Som I lige hørte, så har vi fået den store ære at overdele prisen i den bedste mandlige hovedrolle i en tv-serie. Ja, og hvis man føler sig forbigået og mangler kærlighed i aften, så ligger der kærlighedserklæringer fra den danske filmskole på bordene og ude bag den flødeste kartoffelmos i buffeten. De nominerede er... Carsten Bjørnlund, Liberty, Dar Salim, Kriger, Lars Mikkelsen, Herrens Veje 2, Lars Rante, Friheden, Thure Lindhardt, Broen 4. Og roboten går til... Lars Mikkelsen! Du havde en forhold til et andet menneske her, i vores hjem! Du har forelsket! Ja, det er noget. Helt og noget andet. Tusind tak til alle jer, der har stemt. Tusind tak til alle de her unge, der har spillet på den her. Simon Sies, Morten He, Camilla Lau, Fanny Berndt. Jeg har det fuldstændig som anden. Ej, jeg glæder mig til at følge jer, mand. Tak til Adam for at skrive det. Tak til Camilla. Tak til Danmarks Radio, Pio Berndt, for at tage chancen. Tak. Det har været en meget speciel rejse, fordi det har været noget, man meget sjældent oplever. At komme så tæt på hinanden, som vi har været. Og jeg håber, I bærer det med jer videre i jeres liv. Det gør jeg i hvert fald. Tak skal I have, altså. Tak. Tillykke. Stort tillykke til Lars. Jeg synes... Det gav det lidt mere dybde, at det blev gentaget en gang til for prins Knud, og tusind tak for de nye mennesker. Det er meget sjældent, at Danmarks Radio decideret bliver taklet, og det synes jeg... Man kan smile lidt af. Det er skønt, at Danmarks Radio... Som er jo repræsenteret